Are you ready to triple Winter Wonder Raid? Ra ba ra ba ra. 3, 2, 1, Kåre, vi venter du ikke lige? Hvad laver du? Er vi i gang? Ja. Så kører jeg. Hvorfor venter du ikke på mig? Hvorfor skulle det være nødvendigt, du var vel? Jeg var ikke klar, nej. Nu, jeg skal også lige styre med begge hænder. Shit, jeg prøvede at køre med en. Det kan man ikke. Fint. Wow, hvorfor lå der noget i en køler der? Det var min. Det ligner en hel bil. Det var halvdelen af bilen. Jamen, jeg tabte også bagsiden, så... Jeg tror måske, vi skal have nogle svækkige lines. Nej. Er det derop, vi skal? Det skulle vi. Hvorfor har vi to runder af det her gyld? Det er, vi kan ikke engang klare til første checkpoint. Det er fordi, vi har en retard, der vælger maps og styrer det. Jeg er første retard. Første checkpoint, mener jeg. Eller næsten. Hvis jeg bare ikke var rød før, så havde jeg klaret det allerede. Men fuck it. Den her bil er fucking god. Ja, den er faktisk okay. Jeg har ikke taget den mere. Jeg er seriøst vild med den. Jeg kan også mærke lige, den har et godt greb i vejen. Ja, og den har godt fempo. Fempo? Tempo? Femininum? Wow, jeg blev snydt! Hvad? Jeg blev snydt! What the fuck? Hvad skal der ske, Kåre? Nej, dødens kys. Spændede du lige lidt? Lidt, mere. Ja, lidt. Kåre, hvad skal der ske her? Det skal bare fuldt kaniner og hammer og forvin. Ej, skal man bare følge vejen? Ja, der var wallride. Hvad? Wallride. Kæmpe wallride. Det er sådan en triple water wallride, så vi kommer aldrig nogensinde til at klare det. Og vi har to runder. Ej. Jeg har sagt til dig, når der er wallride, så det var... Jeg klarer den. Jeg klarer den på første forsøg. Jeg er tæt på. Jeg var på anden allerede. Okay, men her bliver vi stuck i noget tid. 10 timer senere. Og så kan man bare se ned i timer. Det er bare nu, du lige har lavet den. Bare 5 sekunder efter. Du kan komme op på forst. Okay, så fucker du fuldstændig op der. Så spænder du bare right round. Spænd! Right? Ja, okay. Du sang videre for mig. Øj, Kåre, du stormer du ud af. Øj, Kåre. Kåre? Ja? You may even do it. Ej, did it. Nej, det. Ja, du lavede den samme som mig, gjorde du? Man kan ikke. Hvordan er I supposed to do that? Mm-hmm. You can't even. Hvorfor er det, du vælger? Hvad? Jeg ved det ikke. Hvorfor er det, du vælger? jeg kan ikke finde ud af det. Du spinder også lidt, det så jeg. Fuck mig, hvor er man kaldet med Bobby, altså. Klarer du den? Nej, jeg havner det samme sted som sidst. Ja, men sammen til dig. Hey, Macadula, Macarena. Jeg vil gerne være nummer 2, så jeg starter ikke, før du forskynder. Altså, jeg har fundet ud af, hvad man gør nu, ikke? Sådan semi, ikke? Ja. Jeg skal lade være med at sige sådan noget. Du kørte for højt, jeg kørte for lavt. Og hvad sker der, delfin? Det er mit delfin-lød. Hvordan kunne du gætte det? Det er som en delfin. Jamen, jeg ved det godt. Ej, men delfin. I'm a delfin. My del is Sophie. Hedder den Sophie? Not really. Nej, Kåre, det der, det hylede mig fuldstændig ud af den. Jeg tror da ikke også, det hylede mig ud af det, jeg spændede rundt. På den måde. Giv mig dine svække lines. Bare ikke, når vi kører sådan her på siden, det kan jeg ikke lide. Det, jeg får dem der. Nu brager jeg fuldstændig ind, når man... Jeg klarer den? Ja, det så jeg godt, du ikke gjorde. Okay, Sophie. Hvad? Du er min del. Frække den. Hvad er det, der sagde, der skal ske her? Der skal ske det, at vi skal klare den. Jamen altså, vi kan ikke køre to omgange i det her bullshit, altså. Jo, fordi når vi har klaret den første, så kører det fint. Nej, jeg var ved at klare den der. Men det gjorde du ikke. Nej, det gjorde du ikke. Det gjorde det ikke. 100, den der først klarer den, vinder med, overhælder med en omgang også. Fuckede du op? Not really. Ej, jeg har øjenløb i hårsiden. Klarer du den? Nej, jeg havner det samme sted som hver gang. Men jeg tror, jeg er ved at have den. På et eller andet tidspunkt. Jeg har kun havnet der én gang. Men jeg er stolt af at sige, at jeg gjorde det først. Først, men jeg har havnet der 3 gange, og 3 er mere end 1. Men det er ikke mere end først. Det er... Jo. Ja, okay. Kåre, mand. Det kalder de mig i byen. En omgang, og så er det ved Rage Quit. Ja!
Klarede du den? NEJ! Jeg eksploderer lige på en checkpoint! Jeg sværger, jeg landede op på den af det hele! Jeg sværger, siger du til dig. Ej, seriøst, det er deprimerende. Triple wall right? Ja, det er sådan noget, jeg gider ikke. Jeg havde slået. Nej, fordi jeg ved, jeg kan nu. Du er Superman. Go, Kobalt! Der var en container. Det skal man lade være med. Og så eksploderer jeg, men det er bare ned ad bak. Op ad bak. Det er begge dele er dårligt. Det er bare lort. Ja, det er min mening om det. Nice. Jeg tror faktisk, den er meget fin, den her wall ride, når man lige lærer den at kende. Nej. Og inviterer den på et par dates. Jeg har lært den at kende, og jeg kan fortælle dig, at det er en nar. Det er lidt af en bitch. Det er en nar, som vil gøre alt for at snyde dig, altså. Jeg klarer den. Jeg klarer den. Vi er ved i gang 8 minutter, og jeg ser intet progress. Jeg har sgu da været over og lande på platformen. Ja, det gjorde du da i hvert fald ikke der. Okay. Der landede du på en container. Jeg får bare stress af at køre det samme igen og igen og igen og igen. Fucking hell, mate. Ja, præcis, mate. Det er sådan, jeg føler faktisk, jeg har godt styr på den. Jeg skal bare lige ind i varmen. Ikke ind i varmen. Jeg skal bare lige varme op, og så er jeg styr på de der wall rides, ikke? Ikke mig. Til en vis grad. Jeg er rimelig skrald. Kunne du udlægge lidt mere humor med det her spil? Nice. Jeg startede dagen ud med at være helt hype. Du startede dagen ud med at være helt low. Vi har simpelthen byttet roller nu, på grund af et fucking wall ride. Jeg nåede derhen igen, og så rammer jeg Bob glinklokken, altså. Og så endda tre af slagsen, altså, kunne det ikke bare... Jeg synes, det er sjovt nok med de der triple wall rides. Fuck, ej, jeg kan ikke mere. Altså. Jeg hoppede ud. Hvorfor gjorde jeg ikke bare det? Det kunne du have gjort, bro. Man kan sgu da bare hoppe ud. Vi spiller GTA Rex. Vi kan sgu da snyde. Hvorfor har vi ikke tænkt på det noget før? Fordi du gerne vil klare det legitimate. Legitimate. Nej, det var meget mere. Cool story, bra. Bra, bra, ulala. Bra, bra, ulala. Bra, bra, ulala. Bra, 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 bra. Hvorfor er det alle de her maps, vi har spillet i dag, ikke? De har bare været umulige. Jeg er meget fokuseret. Jeg er meget fokuseret, ja, Mathias. Åh, det var den sjoveste i dag. Se, du har ham legit fyr. De kalder mig legit. Hej, legit. Hej, hvad var det, jeg sagde? Jeg er meget fokuseret. Hej, legit. Jeg er meget fokuseret. Jeg synes, jeg var ret banter. Din eller min? Fordi det, din var ikke særlig banter, når du var et kvarter om at finde ud af, hvad du kaldte dig selv. Ej, de her GTA-videoer, ikke? Vi seriøst, vi snakker altid så meget shit, altså. Jeg har slået en mand ned. Ja. Undtagen mig. Nå, for du er en video. Ej, video, jeg er Mathias. Nej, det er jeg ikke. Ej, tænk ikke engang, at Mathias er med. Hvad? Det har du aldrig været. Mit navn er Legit. Hej, Legit. Jeg er Mathias. Hvis du klarer den, ikke, så slår jeg hovedet af. Hvorfor? Jeg har sgu da prøvet så hårdt nu. Jeg har... Okay, hvor mange gange jeg faldt ned i Worldwide der. Ikke lige så mange gange som mig. Nej. Og det er fordi, jeg er klog. Fordi jeg gider bruge min 10 på det pis. Nej, er det pis der. Please, please, nej, please, nej, jeg dør. Jeg var helt dårlig, Kuba. Nej, jeg er på vej. Jeg svømmer. Ja. Hvordan kom du helt derovre så hurtigt? Hvad mener du? Når du løbet lang tid, eller? Nej. Jeg valgte bare at køre på mit wallride, og så ligesom først springe ud, når jeg var ved at være derovre. Men det gjorde jeg også. Jamen, jeg er på land nu. Jamen, jeg kom bare ikke så langt på wallride. Så er det der forskellen ligger. Fuck, der er langt. Jeg kører over Golden Bitch nu. Hvis klarer du den? Ja, ja. Nej, du gør ikke. Jo, jeg er derop. Ja, det er du ikke. Kunne du ikke finde ud af at komme derop? Jo, men jeg faldt ned fra helvede. Før du nåede, hvor langt nåede du? Åh, helt derop, mand. Hvordan kunne du så... Jeg nåede bare ikke op på platformen. Nå, har du fået checkpointet? Ja, ja. Mener du det? Nej, jeg faldt ned. Gjorde du? Jeg døde. Nej, du gjorde ikke. Det kan jeg jo sige, du ikke gjorde på. Okay. Men du er der ikke endnu, hva'? Jeg er tæt på. Jeg er ved den der silo nu. Concealer. How is this even? Pussy, bro. Jeg faldt ned. Jeg er død. Se, lavede du den samme som mig. Prøvede du at hoppe over på den røde? Ja. Jeg tror, jeg har fundet en nemmere vej, så jeg tror ikke, jeg bliver så trist nu, hvis jeg falder ned. Jeg bliver ret trist, hvis jeg falder ned. Så quitter jeg. Ikke kun spillet.
Men også livet. Også livet. Jeg magter ikke det her. Det her spil, ikke? Det startede ud med at være så lovende, ikke? Så blev det så skrald. Så skrald. Jeg ved ikke, hvad det var et forsøg på, men mærkeligt, det var det. Okay, jeg prøvede lige at slå ind i der. Jeg er over ved dig. Nej, du er ikke. Både kig på en kort. Fuck, hvordan kom du derover? Jeg tog wallride. Valvejen? Tog du valvejen? Jeg tager den her trappe op. Også selvom det er den helt forkerte trappe. Koga? Det er det sjoveste, der er sket i dag. Jeg er så ked af det. Er det fake? Er du der? Jeg er done, Kåre. Du må indrømme, det var lidt sjovt. Det var lidt sjovt. Jeg kan ikke finde ud af, hvad jeg skal grine eller grine. Du skal helt afgøre en grine, for det var sjovt. Det var lidt sjovt. Du har ikke lige set den komme, hva'? Den var meget god at skulle være i på. Jamen, jeg er der stadig. Er du gået? Er du ikke tilbage til det nu? Nej. Jeg stod og prøvede at snipe dig, men du kom ikke.